Duoflex er et indsamlingssystem, som er designet til indsamling af flere forskellige genanvendelige materialer fra den private husholdning. Systemet består af en rumopdelt container, hvor der i dag indsamles pap, papir, plastfolie, metal, plast og glasemballage. Så, kan du åbne? Så skal vi have flaskerne. Det skal jeg have. Ja, det er rigtigt. Flot. Så skal vi have en flaske mere her. Ja. Det var flot. Med Duoflex indsamlingssystemet er det blevet let for borgerne at komme af med deres genanvendelige materialer, og kommunerne, som indfører dette system, sikrer sig, at materialerne bliver genanvendt til nye materialer. Målet med Duoflex er brugervenligt indsamlingssystem, stor brugertilfredshed, stor benyttelsesgrad af systemet, stor genanvendelsesprocent. Den kører du til vejen. Duoflex har vist, at der kan indsamles op til 45% mere affald til genanvendelse fra den private husholdning, end der tidligere var indsamlet i et andet system. Indsamlingen sker i biler, der er opbygget, så de passer til containerens indretning. Tømningsbilen er delt op i 2 kampe. Containeren tømmes op i bilens forskellige rum. Først tømmes glas, metal og plastfraktioner. Herefter tømmes papirfraktioner i en komprimator. Det genanvendelige affald køres nu til sorteringsanlægget, hvor de enkelte fraktioner bliver sorteret. Bilen vejes inden aflæsning. Aflæsning af plast, metal og glasemballage. Materialerne læsses af i en stor container, som herefter bliver kørt til sorteringsanlægget. Her sorteres plastemballage automatisk fra de øvrige fraktioner. Her er plasten frasorteret og klar til den videre genanvendelsesproces. Tilbage er nu kun aluminiumsdåser og glas. Her skilles glas og aluminium ved hjælp af en vivlskomsmagnet. Her ses de rene aluminiumsdåser. Transportbåndet til venstre er den rene glasfraktion. Aflæsning af aviser, reklamer, pap og plastfolie. Pap, papir og plastfolie sorteres ud i de enkelte fraktioner til genanvendelse.
Papiraffaldet sættes på lager. I'm calling you concerning the prices for OCC and the inking for next week. How is it? Dansk Affald har egen afsætningsafdeling, som sørger for at afsætte materialerne til genanvendelse i ind- og udlandet. Papirballerne læsses. Papiret køres fra sorteringsanlægget til videre behandling til nyt papir.